Julebingo.dk er den nye spændende online bingo-side for spillere over hele Danmark. Tilmeld i dag, og vi giver dig 50 kroner i velkomstbonus, bare for at blive medlem. Med over 25 millioner kroner i jackpot på kronebingo.dk, kunne du være vores næste store vinder. Og med en livlig og spændende chat, får du det sjovt. Så hvad venter du på? Registrer nu på kronebingo.dk og deltag i alt det sjove.